Tror du, at alle videnskabsfolk er genier? Kun dem, der faktisk overlever deres egne vanvittige eksperimenter. Fra mislykkede forsøg på menneske-abe-hybrider til uhyggelige typer, der gemmer sig på offentlige toiletter. Her er 25 af de mest vanvittige og idiotiske videnskabsfolk nogensinde. Nummer 25. Det giver mening at begynde med en af fædrene til empirismen, troen på, at viden skal bygges på beviser frem for antagelser. Den mand var Francis Bacon, den britiske renæssancemand, der satte sit præg på alt fra skrivning til filosofi, politik, videnskab og opbevaring af mad. Vil du tro, at det var et virkelig dumt eksperiment med det sidste, der fik ham dræbt? En af de mest kendte beretninger om Francis Bacons død i 1626 fortæller, at han gik gennem tyk sne i Highgate i det nordlige London, da han pludselig fik en idé. Hvad nu, hvis sne og is kunne bruges til at konservere kød? Han fik derefter en plukket høne, som han fyldte med sne, for at se, om den kunne holde sig. Desværre fandt han aldrig svaret. Han blev alvorligt syg og døde af lungebetændelse kort tid efter. Han havde ret med hønen, hvis bare hans egen overlevelsesevne havde været lige så skarp. Dog fik hans eksperimenter ham i det mindste ikke til at fremstå som en forstyrret perversling. Nummer 24. Det 20. århundrede var en vanvittig tid for global videnskabelig finansiering. Og en af dem, der nød mest godt af det, var den sovjetiske videnskabsmand og ekspert i veterinær reproduktion, Dr. Ilja Ivanov. Han mente, at han kunne bevise evolutionen endegyldigt på den mest uhyggelige måde, ved at bevise, at mennesker og aber kunne gøre hinanden gravide. Og derfra blev det kun mere bizart og ulovligt. I 1927 deltog Ivanov og hans søn i den meget normale far-søn-aktivitet at inseminere 3 hundchimpanser med menneskesæd. De fik adgang til en forskningsstation i Fransk Guinea for at udføre deres bizarre eksperiment. Hans søn havde endda en pistol ned, hvis chimpanserne skulle gøre modstand. Men selv med den banebrydende inseminationsteknologi, som Ivanov selv havde udviklet, havde de ikke succes. Ivanov var ikke bare en tilfældig perversling. Han modtog faktisk finansiering fra Sovjetunionen, som mente, at hans forskning kunne støtte deres darwinistiske holdning mod amerikansk kristen fundamentalisme. Han modtog også finansiering fra det franske Pasteur-instituttet. Men da alle Ivanovs forsøg på at inseminere hundchimpanser mislykkedes, indså han, at han også havde en anden mulighed. At inseminere en kvinde med et menneske humant sebar. Til dette formål købte han i slutningen af 1920'erne en han-orangutang med navn Tarzan som donor. Derefter gik han på jagt efter kvinder, der var villige til at deltage. Han fandt faktisk et par stykker, som alle virkede mentalt ustabile. Dog døde Tarzan af en hjerneblødning, før eksperimentet overhovedet kunne finde sted. Dr. Ivanovs forvredne drømme fik en ende, da Stalin besluttede, at han alligevel ikke ønskede nogen humanseer, og derefter sendte ham i Gulag som led i en videnskabelig udrensning. Så det er en forbrydelse mod naturen. Hvad siger du til, at vi tager endnu en, så det bliver 2 ud af 2? Nummer 23. Hvad nu, hvis du kunne blive lige så klog som Albert Einstein, og alt hvad du skulle gøre var at spise hans hjerne? Det er ikke en tanke, der ofte opstår uden for højsikrede psykiatriske hospitaler, men ideen om spiselig hukommelse blev en besættelse for en række vildledte videnskabsfolk, der studerede fladorme i midten af det 20. århundrede. James McConnell havde udført eksperimenter for at bevise, at fladorme, nogle af de simpleste livsformer med neuroner i dyreriget, kunne danne minder. Det var da han blot var studerende i 1950'erne. Men nu, som voksen videnskabsmand, var han klar til at gøre det virkelig mærkeligt. Mens andre videnskabsfolk med rette antog, at han havde mistet forstanden, begyndte han at hævde, at hans eksperimenter beviste, at hukommelse ikke var indeholdt i hjernens synapser, men at den var kemisk kodet i RNA-molekylerne inde i hver celle. Det betyder, at dine minder er lige så til stede i din fod som i din hjerne. Og det var der, tingene begyndte at blive skræmmende. Med sin overbevisning om, at hukommelse var indlejret i alt væv, lærte han en fladorm et trick, hvorefter han hakkede den op og fodrede stykkerne til en anden fladorm. Dette ville ifølge ham få intelligensen til at overføres. Selvfølgelig understregede McConnell, at overførsel af hukommelse sandsynligvis ikke ville overleve surheden i det menneskelige fordøjelsessystem. Men på det tidspunkt overså han lidt det store billede. Intet af dette gav nogen mening eller havde nogen videnskabelig gyldighed. McConnell var desværre gået fra at være en lovende videnskabsmand til at blive en grinagtig særling, der udgav sit eget semisatiriske videnskabelige magasin, The Worm Runner's Digest, for at dele sine skøre teorier. McConnell satte egentlig ikke noget aftryk på videnskabshistorien. Vores næste videnskabsmand gjorde det helt sikkert, og det kostede hende livet. Nummer 22. Det er ubestrideligt, at Marie Curies praktiske tilgang til forskning er grunden til, at vi overhovedet kender til nogle radioaktive grundstoffer som radium og polonium i dag. Det er også ubestrideligt, at selvom Marie Curie blev en af de få personer i historien, der har vundet Nobelpriser i 2 forskellige videnskaber, så havde hendes banebrydende forskning en ødelæggende personlig pris.
De samme radioaktive materialer, der gjorde hende berømt, var i sidste ende med til at forårsage hendes død. Hun døde den 4. juli 1934 af aplastisk anemi, som direkte var forårsaget af den mængde stråling, hun havde været udsat for gennem sit liv. Strålingen havde reelt gjort hendes knoglemarv ude af stand til at producere flere blodlegemer, hvilket førte til en smertefuld død. Hendes udsættelse for stråling var så slem, at hun måtte begraves i en blyforet kiste for at beskytte både jorden og alle omkring hende. Selv over et århundrede efter hendes mest berømte eksperimenter er meget af det udstyr, hun brugte, stadig farligt radioaktivt i dag. Videnskabelige fremskridt kræver bestemt mange martyrer, men nogle af dem kunne tragisk nok have været undgået, som i tilfældet med vores næste videnskabsmand. Nummer 21. Forskningen fra den sovjetiske videnskabsmand Alexander Bogdanov har reddet millioner af liv. Bare ikke hans eget. Det var alt sammen takket være nogle bizarre og skøre overbevisninger fra en af historiens største pionerer inden for blodtransfusion. Bogdanov var endnu en klassisk renæssancemand. Han var bolsjevikisk revolutionær, deltidsforfatter af science fiction, læge og filosof. Men det var hans innovationer inden for blodtransfusionsteknologi, der både ville tilføje hans navn til historiens sider og lægge ham på et ligehusleje. I 1928 indledte han et samarbejde med en 21-årig studerende, der var ved at dø af tuberkulose og malaria, og han besluttede sig for at gennemføre en blodtransfusion med den studerende. Det var en sejr, i hvert fald ifølge Bogdanov. Den unge studerendes blod ville forynge hans aldrende krop, og da Bogdanov af en eller anden grund mente, at hans blod var immun over for tuberkulose, troede han, at hans blod til gengæld ville helbrede den studerende. Det virkede selvfølgelig ikke, og Bogdanov døde en fuldstændig forebyggelig død i 50'erne på grund af en akut hæmolytisk transfusionsreaktion. Ironisk nok kom den studerende sig fuldstændigt, så måske havde han alligevel magisk blod. Ligesom vores næste videnskabsmand troede, at han havde en magisk stemme. Nummer 20. Forestil dig, at du er på sommerlejr som barn. Nyder at komme væk fra det hele for en stund. En chance for virkelig at lade fantasien løbe løbsk og opleve et eventyr. Der er bare ét problem. Hver nat, mens du prøver at sove, dukker en mørk, skyggeagtig skikkelse op i hjørnet af hytten og mumler så ordene. Mine fingernegle smager frygtelig bittert. Hundredvis og atter hundredvis af gange. Dette er ikke åbningsscenen i en gyserfilm eller en beskrivelse af en virkelig skræmmende tilstand af søvnparalyse. Det er faktisk, hvad der skete for en gruppe unge drenge, da de uforvarende blev udsat for et videnskabeligt eksperiment af professor Lawrence Leshon i 1942. De ønskede at teste den nu bredt afviste teori om søvnlæring, altså ideen om, at hvis man afspiller en form for undervisningsoptagelse, mens en person sover, vil deres underbevidsthed stadig optage informationen. Leshon ville se, om dette kunne bruges til at danne eller bryde vaner, så han lavede en lille sommerlejr med drengene, som alle var kendt for at være kroniske neglebidere. Oprindeligt var planen at lade en grammofon afspille, der bare gentog sætningen igen og igen. Men da den gik i stykker, var Leshon nødt til selv at snige sig ind i hytten om natten og bare gentage: Mine fingernegle smager frygtelig bitre i timevis. Senere hævdede han, at resultaterne beviste, at teorien om søvnelæring var korrekt. Men mange har beskyldt forsøgsdesignet for at være mærkeligt, uhyggeligt og ikke særlig videnskabeligt. Men hey, i det mindste døde ingen, i modsætning til vores næste tilfælde. Nummer 19. I 1753 skrev den baltisk-tyske russiske fysiker Georg Wilhelm Richmann både historie og blev selv en del af den. Han er en så indflydelsesrig skikkelse inden for videnskaben, at han fik sin egen fysiske lov, Richmanns lov, opkaldt efter sig. I Sankt Petersborg besluttede han sig for at undersøge, om han kunne opfange lyn med et nyt apparat, han havde opfundet, den elektriske gnomon. Den var forbundet til en ledning, der løb fra taget af hans hus. Hans kollega M. Sokolov, som hjalp ham på det tidspunkt, ville senere sige, at eksperimentet i det mindste havde været en succes, hvis man ser på det fra en bestemt vinkel. Apparatet fangede faktisk den flyvende elektricitet, og det skabte et fantastisk eksempel på kuglelyn. Ren elektricitet formet som en blændende kugle, som straks ramte Richmann i hovedet. Den ledte ned gennem gulvet via hans fod med en sådan kraft, at det blæste et hul i hans sko og slyngede ham tværs gennem rummet. Både Richmann og den elektriske gnomon blev øjeblikkeligt stegt. Men der er en bestemt måde at blive stegt på uden elektricitet. Nummer 18. LSD er en af det 20. århundredes mest utrolige farmakologiske opdagelser. Det gav os modkulturbevægelsen og nogle af de bedste og værste Beatles-sange. Det er også bredt anerkendt at have et utroligt terapeutisk potentiale for mennesker, der lider af behandlingsresistente psykiske lidelser. Men kun én undersøgelse var nogensinde modig nok til at spørge: hvad nu, hvis vi fik en cirkuselefant til at trippe helt vildt? Den elefant, det drejede sig om, var Tusko, en stor indisk hanelefant i Oklahoma City Zoo.
Hans skæbne blev for altid afgjort, da forskere ved University of Oklahoma forsøgte at give ham en virkelig heroisk dosis syre. 297 mg. Det svarer til ca. 3.000 gange den menneskelige rekreative dosis. Forskerne mente, at det ville være nok til at få en effekt på et dyr så stort som Tusko. Som det viste sig, ramte de fuldstændig forbi. De injicerede den vanvittige mængde LSD i Tusko og ventede derefter for at se, om han pakkede sin snabel og vandrede gennem erkendelsens døre. I stedet faldt han om på jorden efter 5 minutter. Mindre end 2 timer senere var Tusko død. Den eneste rejse, forskerne gav ham, var en direkte rejse til efterlivet. Men tåbelige forskere går ikke kun efter naturens største skabninger. De er også glade for at chikanere nogle af de mindste. Nummer 17. Afhængigt af din viden er Dr. John Watson enten den kvikke hjælper til den berømte litterære detektiv Sherlock Holmes, eller en indflydelsesrig psykolog, der udførte nogle berømt, mærkelige og uhyggelige eksperimenter. Og ingen var mere mærkelige, uhyggelige eller direkte dumme end det berygtede lille Albert-eksperiment. Watson var kendt som faderen til behaviorismen, en psykologisk retning, der hævdede, at menneskelig adfærd formes mindre af en indre bevidsthed og mere af betingede reaktioner, som læres gennem livet, især i barndommen. Ifølge behaviorismen er vi alle bogstaveligt talt vanedyr, og på den baggrund var Watson overbevist om, at nye vaner kunne programmeres ind i os. For eksempel ved at gøre en lille dreng bange for en hvid rotte, som ikke udgjorde nogen fare for ham. I dette fuldstændig etisk uforsvarlige forsøg med klassisk betingning introducerede han en rigtig baby ved navn Lille Albert til en hvid rotte og lod de to lege sammen. Lille Albert viste ingen modvilje mod rotten, og han var endda glad og nysgerrig. Og så slog Watson en hammer mod et stort stykke metal, hvilket lavede en høj, skræmmende lyd, der fik Albert til at græde. Han gjorde dette igen og igen, indtil det blot at se rotten fik den lille testperson til at græde og ryste af frygt. Til sidst flyttede Alberts mor væk og trak sin søn ud af eksperimentet dermed. Kort tid efter blev Watson tvunget til at træde tilbage, efter at en udenomsægteskabelig affære med hans kandidatassistent blev afsløret. Så han besluttede sig for at få et nyt job et sted, hvor det ikke gjorde noget, hvis man ikke havde en sjæl. Reklame- og brandingbranchen på Madison Avenue. Okay, så måske vores næste. Nummer 16. Kunne en babychimpanse opdrages til en slags mærkeligt udseende menneske? Selvfølgelig ikke, som enhver primatforsker vil fortælle dig. Under alle omstændigheder kan en chimpanse være virkelig farlig, når den blandes med mennesker. Ingen af disse ret åbenlyse fakta stoppede den komparative psykolog Winthrop Kellogg fra at give det et forsøg. Han besluttede at opdrage en babychimpanse ved navn Gua sammen med sit eget menneskebarn, Donald. I begyndelsen af 1931 tog familien Kellogg Gua ind i deres hjem, nysgerrige efter at se, hvad der ville ske. Ville de være i stand til at opdrage Gua som et barn? Og ville Guas tilstedeværelse få Donald til at opføre sig mere som en chimpanse? Det er fuldstændig vanvittigt og utroligt farligt, men de forsøgte faktisk. De blev imponeret over at opdage, at Gua faktisk nåede nogle menneskelige udviklingstrin. Efter 9 måneders socialisering var hun i stand til at genkende nogle kommandoer og udføre dem, som for eksempel at samle en kop op og bruge en ske. Hun var også i stand til at genkende mennesker ud fra deres tøj og lugt, hvis ikke ud fra deres ansigter. Det var også sandt, at Donald overtog mange chimpanselignende adfærd og manerer som barn, bare fordi han tilbragte så meget tid sammen med Gua. Men ud over dette gik udviklingen i stå. Gua var ikke fysiologisk i stand til at opfange og gentage menneskesprog, for selvom chimpanser uden tvivl er utrolig intelligente dyr, er de stadig dyr. Kelloggerne besluttede, at hele eksperimentet var gået for vidt. Da Donald begyndte at gentage de forskellige lyde, som Gua lavede, gik det op for dem, at dette eksperiment faktisk havde langt større chance for at ødelægge Donald, end for at udvikle Gua. Som bogstaveligt talt, enhver primatekspert ville have fortalt den på dag 1. Men du vil hellere dele et bord med Gua, end med vores næste frastødende videnskabsmand. Nummer 15. Stubbs Firth var en videnskabsmand med et mærkeligt navn, og en endnu mærkeligere grund til, at han er kendt. Han ville bevise, at gul feber ikke kunne overføres som en infektion fra person til person via kropsvæsker. Hans måde at bevise det på var at udsætte sig selv for så mange af disse kropsvæsker som muligt. Et par år efter, at udbruddet af gul feber i 1793 hærgede Philadelphia, begyndte Firths eksperimenter. Han startede med at lave kirurgiske snit i sine arme, og derefter hælde opkast fra patienter med gul feber direkte i sårene. Da Firth ikke blev smittet med gul feber, anså han sig ikke bare for heldig og holdt op med den slags. I stedet besluttede han sig for at fordoble, tredoble og firedoble indsatsen på de mest afskyelige måder, man kan forestille sig. Han hældte gul feberopkast direkte i sine øjne. Han stegte opkastet og indåndede dampene. Han drak opkastet ufortyndet, og han blev stadig ikke smittet.
Og da han var sikker på, at han havde udelukket opkast som en smittevej, gned han derefter inficeret blod, urin og spyt ud over hele sin krop. Om ikke andet viste han, at grænsen mellem videnskabsmand og en selvdestruktiv pervers er alt for tynd. Men i det mindste beviste han endegyldigt, at gul feber ikke kan overføres via kropsvæsker, så det var det hele værd. Nu var alt dette selvfølgelig fuldstændig nytteløst. Gul feber er en virussygdom, der overføres af myg, og Firth brugte bare patienter i et sent stadie, hvis kroppe ikke længere indeholdt virussen. Og man må undre sig over, om Firth på et tidspunkt vidste det, men at han alligevel bare var blevet afhængig af væsker fra patienter med gul feber. Gud, lad os stoppe med at tale om det her, og gå et sted hen, der er mindre ulækkert, som for eksempel herretoilettet. Nummer 14. Nej, betjent, jeg var bare i gang med et psykologisk eksperiment. Det kunne være det, du ville sige, hvis du blev taget i at luske rundt på toilettet og se folk forrette deres mødtørft. Men du kunne bare komme i endnu større problemer, hvis du så fortalte dem, at undersøgelsen hed Personal Space Invasions in the Lavatory, Suggestive Evidence for Arousal. Men det var faktisk navnet på en rigtig undersøgelse, der blev udført i 70'erne, hvor man observerede en masse mænd, der tissede på offentlige toiletter. Essensen af undersøgelsen var at stille det ret barnlige spørgsmål. Tager det længere tid for mænd at tisse, når de føler sig trængt på et fælles toilet? Og for at få det til at ske, overvågede de i hemmelighed, mens folk, der arbejdede for dem, pressede sig tæt ind omkring intetanende deltagere ved pissoiret. Derefter målte de, hvor lang tid det tog for hver af disse personer at begynde at tisse ved pissoiret, alt efter om der var folk tæt på dem eller ej. Det videnskabelige samfund fordømte bredt dette studie som mærkeligt, ulækkert og stort set formålsløst. Men hvis dette er et spørgsmål, der altid har plaget dig, kan du nu sove roligt om natten, velvidende at ja, det er sværere at tisse, når du har sceneskræk. Når vi nu taler om livets store spørgsmål. Nummer 13. Hvor tung er din sjæl? Nej, det er ikke navnet på vores debutalbum med emo-retro-stil. Det er spørgsmål, som lægen Duncan McDougall seriøst stillede i 1907. Det satte berømt gang i det, der siden er blevet kendt som 21-grams-eksperimentet. For en, der ikke er karriereforsker, kan det måske virke intuitivt fornuftigt. Han placerede døende patienter på en specialdesignet vægt og registrerede derefter deres vægt i det præcise øjeblik, de døde. Hvis døden virkelig var sjælen, der forlod kroppen, resonerede han, så kunne et hvert konsekvent vægttab måske afsløre vægten af en menneskesjæl. Allerede der er det en smule vanvittigt at blande en mærkelig opfattelse af videnskab med et fuldstændig metafysisk religiøst emne. Men efter at have udført eksperimentet, udviklede han hypotesen om, at vægten af en menneskesjæl sandsynligvis er omkring 21 gram eller 0,7 ounce. Dog er det utrolig mærkeligt af et hav af forskellige grunde. For det første blev eksperimentet kun udført et par gange, da mange døende mennesker hellere ville tilbringe deres sidste øjeblikke med deres familie end på en læges vægt. Det havde også det problem, at der kun var et prøveudvalg på 6 personer, hvilket er sørgeligt lidt, når man skal fremsætte så stor en påstand. Og hvis det ikke var slemt nok, var det kun en af de 6 testpersoner, der faktisk bekræftede den hypotese, som McDougall testede. Så selvom påstanden om 21 gram bliver delt overalt på internettet af clickbait-konti, er det ikke meget mere end en vandrehistorie baseret på et forfærdeligt eksperimentdesign. Nogle gange er idiotiske eksperimenter ikke så dybe. Nogle gange er de bare skøre som bare pokker. Nummer 12. Hvad tror du er det dummeste, du overhovedet kunne bruge tusindvis af dollars på? En McMansion, hvor du ikke havde råd til vedligeholdelsesomkostningerne eller ejendomsskatten. Tusindvis af Beanie Babies. Kryptovaluta. Eller et studie, der håbede at bruge høns med plastikdinosaurhaler for at finde ud af, hvordan dinosaurer gik. Ja, det var et rigtigt studie, og det vandt en Ig Nobelpris, en videnskabelig satirisk pris for usædvanlige studier. Så hvad skete der her? Forskere resonerede, at fugle er efterkommere af dinosaurer, og da høns er blandt de mest udbredte tobenede fugle på jorden, traf de et usædvanligt valg. Ved at fastgøre en kunstig dinosaurhale til en høne, håbede de at se, hvordan en dinosaur faktisk kunne have gået. Nå, det er i hvert fald den angivne logik. Hvis du skulle være nysgerrig, så er den korte version af svaret, at de går med en kraftigt sammenbøjet, næsten vandret kropsholdning, da halen fungerer som modvægt, hver en krone hver. Kyllingedinosaurer opfinder måske ikke den dybe tallerken, men hvad med en teori, der ville vende hele universet på hovedet, hvis ikke det var noget sludder? Nummer 11. Det vil ikke være en video om dårlig videnskab uden en lille tur til Østrig og Tyskland i første halvdel af det 20. århundrede. Der var mange direkte onde videnskabelige teorier på dette tidspunkt, især med nazismens fremkomst. Men nogen var bare mærkelige og dumme. Ingeniøren Hans Horbier skabte en verdensforandrende teori med Weltkreisler, som han ikke engang fandt på gennem forskning som en almindelig, kedelig videnskabsmand. I stedet opdagede han denne verdensforandrende teori i et syn.
Og hvad gik denne teori ud på? Okay, hvordan skal jeg forklare det? Så han troede faktisk, at is var universets centrale kraft, der bandt hele virkeligheden sammen med sin kosmiske styrke. Det var måske ikke brugbart og havde overhovedet ingen basis i virkeligheden, men Hans promoverede det stadig aggressivt på sin offentlige foredragsturné. Det endte med at blive et mærkeligt diskussionsemne i den germanske kultur, så meget at da Hitler kom til magten, opstod der skænderier om, hvorvidt verdens IS-doktrinen i bund og grund var arisk teori, eller noget, der var mere jødisk præget i sin natur. Den næste her introducerer en kold, forfriskende drik i ligningen. Nummer 10. I slutningen af det 19. og begyndelsen af det 20. århundrede troede læger og videnskabsfolk, at man kunne bruge mælk som erstatning for blod ved blodtransfusioner. Resultatet? Rigtig mange problemer. Som lidt vigtig baggrund blev blodtyper først opdaget i 1901. Så før det var blodtransfusioner bogstaveligt talt et fuldstændigt lotteri, medmindre du havde en blodslægning ved hånden. Man kunne udføre en blodtransfusion, der så ud til at være fuldstændig vellykket, blot for at patienten pludselig fik en reaktion og døde. Alle ønskede en form for universelt donationsmateriale, og nogle videnskabsfolk undrede sig, hvorfor ikke bruge mælk. Blodtransfusion havde allerede en mærkelig, skør historie. Det havde eksisteret siden slutningen af 1600-tallet på dette tidspunkt. Nogle gange med succes, ved ren tilfældighed, og i andre tilfælde med frygtelige resultater. Nogle videnskabsmænd troede, at de kunne ændre folks sindelag ved at overføre blod fra dyr med de ønskede egenskaber til dem. Det svarer til at give en person med svær psykisk sygdom og aggressive tendenser blodet fra et lam for at berolige dem. Det virkede selvfølgelig ikke, og det er en fuldstændig latterlig idé. Forskningen gik næsten i stå i næsten 2 århundreder. Uden den afgørende viden om blodtyper blev det betragtet som en barbarisk og dødelig praksis og blev officielt forbudt af Vatikanet i en periode. Den nye mælkerar begyndte i 1854, hvor lægerne James Bovell og Edwin Hutter mente, at de fede partikler i mælk ville blive til hvide blodlegemer. De brugte dette som påskud for at injicere mælk i folk. Komælk i øvrigt, ikke engang menneskemælk. Den første patient, de prøvede dette på, viste faktisk tegn på bedring. De næste 5 døde alle. Så naturligvis blev det den hotteste sundhedstrend, der gik sin sejrsgang gennem Amerika, lige indtil råt kød og inficeret flodvand kom til. Selv videnskabsfolk kan nogle gange være utroligt dumme mennesker. Og næste er, hvad der sker, når du kombinerer dumhed med ondskab. Nummer 9. Psykisk sygdom er et kompliceret emne med meget individuelle årsager fra person til person, fra hjernekemi til psykologi til neurologi, men den berygtede Dr. Henry Cotton havde en helt anden idé. Hvad nu hvis alle psykiske sygdomme skyldtes en fysisk infektion, som for eksempel en inficeret tand? Det ville være stort, hvis det var sandt. Problemet er, at det slet ikke var sandt. Som den nye læge på New Jersey Statshospital for sindssyge i 1907, ønskede Cotton at gøre sig bemærket. Han havde læst, at patienter, der led af høj feber som følge af infektion, ofte hallucinerer og oplever vrangforestillinger. Så måske var det ene direkte forbundet med det andet. Dette førte til hans masseoperationer, hvor han trak rådne tænder ud på hospitalets patienter, i håbet om, at han måske samtidig kunne fjerne deres mentale traumer. Det er tydeligt, at den mest vanvittige person af alle var ham, der havde ansvaret for sindssygehospitalet her. Og da det ikke virkede, indså han så ikke sine fejltagelser og trak sig tilbage. Nej, det ville være at give op. Hvis de stadig var psykisk syge, måtte det jo være, fordi deres kroppe stadig havde skjulte infektioner, som han bare ikke havde revet ud endnu. Han begyndte at fjerne mandlerne på de psykisk syge. Hvis det ikke hjalp, fjernede han gerne dine testikler eller dine æggestokke, hvis han mente, de var årsagen til din mani. Nogle patienter fik endda fjernet deres tyktarm. Ville det overraske dig at høre, at denne mands operationer havde en svimlende dødsrate på 45%. Statistisk set er det faktisk næsten lige så slemt, som hvis din skæbne blev afgjort med et møntkast. Det varede ikke længe før hospitalet var fyldt med Cottons lemlæstede ofre. Da han til sidst forlod hospitalet, formåede han at omsætte den succes til at blive privatlæge. Han begyndte at trække tænder ud for at kurere de mentale kvaler hos New Jerseys sociale elite, folk med langt flere penge end fornuft eller lykke. På trods af at være en fuldstændig idiotisk videnskabsmand og en gal slagter over for sine patienter, oplevede Cotton aldrig konsekvenser i sin levetid. Tro det eller ej, men vi har faktisk en endnu mere monstrøs gal videnskabsmand. Nummer 8. Du genkender måske ikke navnet Sidney Gottlieb, men der er en god chance for, at du kender til hans mest berygtede arbejde. Et CIA-kemiprojekt kaldet MK Ultra. Projektet håbede at udforske LSD som et hjernevaskningsmiddel ved at bruge metoder direkte taget fra nazistiske krigsforbrydere og de monstre, der arbejdede ved enhed 731. MK Ultras forbrydelser som helhed er for mange til at komme ind på her.
Lad det være nok at sige, at projektet fejlede i alle sine videnskabelige mål og efterlod sig et spor af menneskelig elendighed og død. Men en af de mærkeligste måder, hvorpå Gottlieb var en fuldstændig elendig videnskabsmand, var hans vane med nonchalant at dope sine CIA-kollegaer med LSD, bare for at se, hvad der skete. Et af de mest uheldige ofre for dette var Gottliebs kollega Frank Olson. Olson var en af de første videnskabsmænd, der blev tildelt de hemmelige amerikanske biologiske krigsførelseslaboratorier på Fort Detrick i Frederick, Maryland under 2. verdenskrig. Dette ville senere sætte ham på kollisionskurs med Gottlieb, som kom stoffer i hans drink under en firmaudflugt. Det resulterede i, at Olson fik et pinligt mentalt sammenbrud foran alle sine kolleger. Dette startede en nedadgående spiral for Olson, da paranoia og professionelle bekymringer effektivt gjorde ham sindssyg, hvilket kulminerede med hans stadig omdiskuterede dødelige fald fra et hotelvindue i 1953. Intet ved Gottliebs eksperiment var inden for rammerne af etik eller den videnskabelige metode. Det var bare meningsløs sadisme, der lånte videnskabens frakke til en kostymefest. Her er et mærkeligt faktum, som du sikkert aldrig har hørt før, selv hvis du også er fascineret af MK Ultra-sagen. Efter projektet kollapsede, og Gottlieb trak sig tilbage til civillivet, besluttede han sig for at kaste sig over et helt nyt erhverv. Gottlieb, der havde stammeproblemer hele livet, fik kvalifikationer inden for taleterapi og tilbragte det meste af resten af sit liv som taleterapeut på mellemtrin og i gymnasiet. Det må have været vildt at få taleterapi af USA's mest berygtede gale videnskabsmand. Forhåbentlig var han bedre og mere etisk til det, end han var til kemi. Nummer 7. Er det mærkeligt at hænge ud med sin bedste forskerkammerat og torturere hinandens nosser for menneskehedens videns fremme? Uanset om det er mærkeligt eller ej, gjorde 2 videnskabsmænd ved navn Herbert Woolard og Edward Carmichael præcis dette i 1933. De slog sig sammen for at lægge vægte på hinandens testikler for at finde ud af, hvordan det føltes og hvad det betød for videnskaben. Du ved, bare mænd, der gør mandeting. Og bare rolig. Mens de lagde vægtene på, injicerede de nogle gange også deres testikler med lokalbedøvelse. Vi sværger, at dette er en rigtig undersøgelse, og ikke bare en mærkelig BDSM-fanfiction, vi har fundet på til videoen. Var det værd i sidste ende? Hvem kan egentlig sige det? Man må i det mindste have respekt for folk, der er villige til at skade deres kugler for videnskabens skyld. Hellere dem end os. Nummer 6. Jack Parsons var en af de mærkeligste personer på denne liste. Han var ikke bare en genial raketforsker, der var pioner inden for fast brændstof. Han var også en sexmagikerlærling hos okkultisten Aleister Crowley. Han havde sin egen magiske loge i Los Angeles, hvor han hang ud med en gruppe særlinge, der delte hans obskure religiøse overbevisninger. Disse sære hobbyer kom til at påvirke hans videnskabelige bestræbelser på mange mærkelige måder. Med tiden blev Parsons mere og mere optaget af sine okkulte studier, knyttede bånd til den kommende Scientology-grundlægger L. Ron Hubbard og forsøgte at bringe antikrist til verden. Indtil Hubbard stak af med Parsons svigerinde og det meste af hans penge. Da hans liv faldt fra hinanden, begik han tåbelige fejl i dømmekraften, som kostede ham hans sikkerhedsgodkendelser, hvilket igen kostede ham chancen for statslige raketkontrakter. Men den sørgeligste afslutning på Jack Parsons historie skyldes uforsigtig håndtering af kviksølvfulminat. Parsons døde af sine skader blot 37 minutter efter eksplosionen. Nyheden var så pludselig og brutal, at den bogstaveligt talt slog hans mor ihjel samme dag. Den dag i dag florerer der stadig rygter om, hvorvidt det virkelig var en ulykke eller et dække over et attentatforsøg. Men Parsons, trods sit geni, var hele sit liv en rodet fyr. Hvorfor skulle dette være anderledes? Nummer 5. Næsten alle, der interesserer sig for psykologiske eksperimenter, er på et tidspunkt stødt på Stanford-fængselseksperimentet. Ved denne hændelse forvandlede psykologen Philip Zimbardo almindelige universitetsstuderende til fanger og vagter i et simuleret fængsel. Det, der fulgte, var et hurtigt skred mod grusomhed, ydmygelse og misbrug, da deltagerne begyndte at tage deres tildelte roller til sig. I årtier er undersøgelsen blevet brugt som bevis for, at under de rette omstændigheder kan næsten alle blive presset til at udvise adfærd, de aldrig havde troet, de var i stand til. Og det er videnskabeligt set det rene vrøvl. Ligesom mange andre ikoniske studier lader forskningsmetoderne i denne undersøgelse meget tilbage at ønske, og viser, at Zimbardo virkelig pressede tingene for at få mange af de resultater, han ville have. Zimbardo coachede sine vagter til at være ekstra brutale og håndhævede regler og retningslinjer, der skulle opmuntre dem til at være ekstra umenneskelige. Vagternes grusomhed blev forberedt og øvet på forhånd, mens fangerne blev kastet ind uden forberedelse. Både fanger og vagter reagerede ikke ensartet, hvilket går imod ideen om, at der var noget egentligt mønster her, ud over dem Zimbardo ønskede at se. Så i sidste ende beviser det ikke mørket, der gemmer sig i menneskets hjerte. Det beviser bare, at en forvrænget historie kan opstå, når man opfinder en og manipulerer dataene bagefter. Nummer 4. Her er en lille servicemeddelelse fra The Infographics Show. Put ikke noget i øjet, med mindre en læge siger, du skal.
Selvudnævnt biohacker Gabriel Lasina fik aldrig besked, da han forsøgte at finde en måde for mennesker at kunne se i mørket. Han lavede en blanding af insulin, dimethylsulfoxid og det kemiske stof klorin E6, et lægemiddel, der bruges til at behandle blindhed. Så hvis du tager et lægemiddel, der behandler blindhed, og putter det i øjnene på en seende person, må resultatet da være supersyn, ikke? Det var logikken bag eksperimentet. Det man overså var en afgørende fejl. Et øje, der lukker mere lys ind, kan måske se bedre i mørke, men det bliver også langt mere sårbart over for skader i dagslys. Gabriel var heldig. Han fandt ud af, at det var lettere at se i mørke, som følge af det, der blev hældt i hans øjne, i stedet for straks at blive blindet. Næste morgen var han normal igen. Nummer 3. Det føles næsten som en ond joke at kalde Joseph Barcroft en idiot, når han faktisk er en af de mest hardcore videnskabsmænd, der nogensinde har levet. Men vi siger det egentlig kun, fordi han overlevede. Og når man gør den slags fuldstændig vanvittige ting, som Barcroft gjorde i jagten på menneskelig viden, er overlevelse en fuldstændig statistisk usandsynlighed. Barcroft arbejdede sammen med hæren i studiet af iltning og blod. Det var særligt nyttigt under 1. verdenskrig, hvor kemiske våben forvoldte stor skade på den britiske hær. For selvom britterne måske elsker sennep, så elsker de ikke sennepsgas. Barcroft tog tyren ved hornene og gik direkte ind i et kammer fyldt med hydrogensyrenid og udsatte sig dermed direkte for det. Han blev der i 10 hele minutter, overlevede et gaskammer og gik derefter ud for at fortsætte sin forskning. For at studere blodcirkulationen nærmere, låste han sig også inde i en fryser, indtil han fik hypotermi og besvimede. Men det føles som en ren joke sammenlignet med hans mest vanvittige eksperiment nogensinde, hvor han tilbragte en hel uge i et iltfattigt kammer for at studere dets effekt på kroppen. Efter han forlod kammeret i live, var hans hud helt blå. Barcrofts eksperimenter var fuldstændig vanvittige, men man kan ikke ligefrem kalde ham en kæmpe idiot, for han overlevede trods alt. Vores 2 sidste videnskabsmænd var desværre ikke helt så heldige med deres chokerende og farlige eksperimenter. Nummer 2. Hvad kunne dog gå galt, når en cowboyagtig atomfysiker beslutter sig for at lege med en kæmpe og ustabil masse plutonium, der har fået tilnavnet dæmonkernen? Som det viser sig, kunne alt gå galt, og det på den mest skræmmende måde muligt. Det var præcis det, der skete for Louis Slotin og alle, der var uheldige nok til at arbejde sammen med ham den skæbnesvangre dag, den 21. maj 1946. Uden at give dig en hel fysikteam, var Slotin i gang med et eksperiment, som han kaldte at kilde dragen på halen. Det involverede brugen af en skruetrækker til at manipulere dæmonkernen for at fremkalde en fissionsreaktion. Alle Slotins kolleger sagde til ham, at det var en frygtelig idé, som en dag ville koste ham livet. Men af en eller anden grund blev han ved med at gøre det. Det hele kulminerede under kritikalitetsulykken, hvor han tabte sin skruetrækker og fik den øverste deflektor til fuldt ud at omslutte kernen, hvilket badede alle i rummet i enorme doser af dødelig stråling. Slotin døde 9 dage senere i frygtelige smerter, alt sammen fordi han ikke kunne følge det råd, som alle gav ham om den utroligt farlige ting, han blev ved med at gøre for at se sej ud. Nummer 1. Hvor langt vil du gå for at vinde en diskussion? Hvis du føler, at du vil sætte grænsen ved at lade dig selv blive dødeligt ædt levende af insekter, så mangler du de moralske overbevisninger, som Dr. Jesse William Lassea havde. Dette var en mand, hvis livslange fjender var malaria og gul feber. Sygdom han ville gøre alt i sin magt for at stå i spidsen for kampen mod. Da han blev udpeget til gul feberkommissionen af den amerikanske hær, som i slutningen af 1800-tallet fandt ud af, at smitsomme sygdomme som gul feber var en af de største trusler mod militæret, støtte Lassea på forskning, der antydede, at myg kunne være en vektor for sygdommen. Hans tidligere forskning i malaria havde fået ham til at arbejde tæt på de dødelige insekter, og han var helt overbevist om, at forskningen kunne holde stik. Og hvad kunne være en mere afgørende måde at bevise det på, end at lade sig selv blive stukket af myg, som han mente var blevet smittet med gul feber? Så det var præcis det, han gjorde. Og for sin ulejlighed døde han af gul feber lidt over 2 uger senere. Han var måske død, men hey, han havde ret. Gå nu ind og se 12 amerikanske videnskabsfolk er forsvundet eller døde. Hvad foregår der? Eller se dette i stedet.